Det er fedt det her. Det er super smukt oppe i Sverige. Hvad siger I? Jeg står og hygger heroppe i skoven. Der er bare vildt stille, og fuglene synger, og det er bare rart. Vanvittige mennesker. Sker der altså? Man står og hygger herude i skoven, og galningen der kører rundt. Vi hygger. Altså, det er bare et tomgangstempo. Der er ikke noget der. Halløj! De er hjernedøde, de der mennesker der. Skål! Lortebajer.